Hej Biksen, velkommen til den her video. I dag vlogger vi med myser. Vi er allerede hjemme hos mig, så. Når vi har lige bygget sådan en ting, sådan en madras, vi kan lande på, når vi har lavet vores spring. Nå, hygge! Og det der, det er my. Er I klar til at se et spring fra mig? Kom så. Ja. Er I klar til at se et spring fra my? Ja, my. Jeg rammer bare ikke. Vi laver stikket.